Ja, så tager vi afsted, Thijs. Hvorfor det? Fordi vi synes, det er meget, meget underligt, at der ikke er en klinikassistent til stede, når der er nogen, der har bukserne nede. Den gik ikke, Thijs. Nej, Frank, prøv at høre, jeg er læge. Ja, det er du. Du er gynækolog, er du. Det var dig selv, der bad om det sidste. Det er dig, der har fået mig til at ændre procedurer. Den gik ikke. Du har prøvet. Det var et godt forsøg. Men den gik ikke. Frank. Thijs.